Jeg vil lige hurtigt, have, at I skal opleve, eller I skal have fornøjelsen af at høre min lillebror, der sviner United til. Oh, ja. De er jo back. United er back, og så er min lillebror sviner besked til United også back. Jeg vil faktisk starte med den her. Jeg sad og tænkte et eller andet med, at det kunne få fedt at have en United-fansen på podcasten denne uge. Vi kan have min lillebror en bro. Prøv at høre det her. Det her, det jeg skriver, det skal lige sige, den her første besked, lige ved, sorry, den synes jeg ikke, I skal snydes for. Den er fra sidste uge mod Brighton. Der skriver han bare lige pludselig, han skriver lige pludselig til mig. Jeg har ikke skrevet noget overhovedet. Han skriver, United er bagud. Sikke en overraskelse. Har læst, at Martinez var den eneste gode i forsvaret, men det var som forventet. Midtbanen stutter, som altid. Luke Shaw løber ikke, men fortæl ham, at Welbeck er en burger, så skal Luke Shaw nok løbe efter ham. Burnley kan få ham, og ord kan simpelthen ikke beskrive mit had til McTominay. Utroligt, et 150 millioner pund forsvar bliver kørt rundt af Welbeck. Men sagde han ikke, at han havde læst, at Martinez var den bedste? Men det var fordi, på det tidspunkt så han ikke første halvleg, hvor han så er gået fra, at han har læst, at Martinez er den okay, bedste. Og så skriver han, sæsonen er lige startet, og nu venter jeg bare på, at den er slut igen. Og så skriver han så, netop så kommer vi så til her i lørdags, var det, eller i søndag. Hvad svarer du egentlig, når han skriver det? Det var lørdags. Det var i lørdags, ja. Det var det. Cross. Hvad svarer du, når han skriver sådan noget? Jeg skrev, til den der lange besked, han startede med, så skrev jeg bare, ha-ha-ha, med store bogstaver. Fordi jeg oprigtigt, det er ikke en af de der sådan, ha-ha-ha. Jeg var virkelig sådan, at jeg flækkede og grinede, da han skrev det. Nice. Så skriver jeg bagefter, han skrev det der med, at 150 millioner pund forsvar blev kørt rundt af Welbeck. Jeg skriver, ventede bare på, at du skrev, I er seriøst så fucking ringe. Welbeck mobber hele jeres forsvar. Og så skriver jeg faktisk, har dybt seriøst under United fans. Men har du det? Not really. Nej. Og bagefter, så skriver jeg bare sådan de der dønning af hoved emojis. Så springer vi så til her, hvor inden kampen går i gang, der skriver Lukas, let's go, McTominay er på bænken, så kan han lære den fede spasser. Hvis han bliver skiftet ind, så ser jeg ikke kampen. Og så går der lidt tid, og så det her er jo kampen lige startet, og United lige kommer bagud 1-0. Så skriver jeg, haha, og så er en der stadig bagud. Ja, tak til De Gea for det. Sergio Romero var så clear. Jeg svarer ikke på det her, og så går der jo ikke kort, der går ikke lang tid, hedder det, før at United så er bagud 4-0, hvor han så skriver, jeg hader den her bøsseklub. Jeg hader De Gea. Fuck McTominay og Rashford og Fred. Selv helt lortet, mand. Det er så pinligt at kigge på. Ophæve alle kontrakterne. Går der lige sådan 10 minutter mere, skriver han, jeg hader Luke Shaw, det fede svin. Og han kvitterer sig lige med at lukke den i går aftes, hvor han skriver, glæder mig til at vinde championship næste sæson. Det synes jeg er ambitiøst. Den klub kunne ikke vinde championship lige nu. Det er 100% der, jeg står også. Nej. Det er bare lige en krudder oplevelse lidt med Lukas, der... Det bliver en lang sæson for ham. Det er vi to kampe inden. Han er allerede gået til gode skin, selvfølgeligvis. Hvad fanden kan de gøre? Altså, hvordan er det så dårligt? Det er også det, fordi jeg føler netop ikke, at Ten Hag skal begynde at gå på kompromis, og så bare ender det, han sådan står for. Så jeg føler stadig, at man bare bliver... Men problemet er bare... Altså, det ligner bare ikke, at de har haft en preseason sammen. Nej, det kan det ikke. Jeg synes bare, til tider burde der være lidt signal for det, men det ligner lidt som om, at det faktisk kun er Eriksen og Martinez, der kan finde ud af at spille det spil, han egentlig gerne vil spille. Ja, lidt. Men han er jo, de er jo så tilfældigvis også hans to eneste signings, og så lige Malasia. Ja, men jeg tænker bare sådan, som Sancho kunne passe godt ind i sådan noget her. Ja, det kunne det skulle man tro. Men, igen, men jeg ved ikke, hvad han shit. Tror. Han er fucking shit. Han er så stort flop end fucking Peppe. Det koster næsten det samme. Begge to lige shit. Ja. Sancho. 3 Premier League mål. Ja, det er voldsomt. Det er voldsomt dårligt. Ja, det er også bare, men det er ikke, fordi man kigger og tænker, nu sker der noget. Man kigger ikke på Sancho og tænker, den er der næste gang. Nej, præcis. Der sker intet. Meget, meget skuffende. Meget, meget, meget skuffende. Jeg ved ikke, hvad løsningen er på det. Og Bruno Fernandes igen. Altså, jeg ved. Oh, ja, han spiller. Ej, han er også. Håbløs, også bare halvanden år siden, han var potentielt bedste spiller i Premier League. Yep. Så fik han kontrakten. De kontrakter gør så meget. Åbenbart. Det er derfor, jeg er spændt på Sarda den her sæson. Det er godt. Ja, han har aldrig scoret så. Og sidst. Ja. Han skal da klare den. Ja, Salah er ikke lige en, jeg faktisk er. Nej, det er også Liverpool. Der er mentaliteten helt anderledes. Den mentalitet i United, den sejler fuldstændig. Jamen, altså, United er virkelig, virkelig... Men det der også er så vildt United, det er nemlig det der med, hvor toxic det er for United. Det er ikke bare det der med, at du lige har en dårlig periode. Altså, der er faktisk ikke en positiv ting ved United. Der er ikke en positiv ting. Nej, også bare, Ronaldo starter nu, men igen, man føler bare ikke, at han rigtig gider være der. Nej. Ja, præcis. Du ved jo, at han ikke gider være der. Ja. Altså, det er jo ikke bare rygter. Altså, det er jo 100% rigtigt, at hvis der står en klub klar til at hente ham tilbage, så er han jo skiftet til dem, for helvede. Men de har jo ikke forstærket sig i løbet af sommeren. Nej. Nej. Hvis vi skal være helt ærlige. Nej. Den position, hvor jeg føler, sådan, de egentlig havde det okay med, altså, Varane og Maguire, I guess. Varane er bedre end Martinez. Ja. Altså, måske lige meget, ikke, på, lige meget, måske ikke på bolden, men... Nej, men lige meget, hvor average Varane har været sidste år, så synes jeg også, det er hårdt, at han nu bare bliver binket. Jeg ved ikke, hvorfor, på Martinez. Hvorfor skal Maguire også spille?
Han er kaptajn. Jamen, så gør Coach Gerard, altså hiv det af ham, som han gjorde med Tyrone Mings. Jeg har da også sådan, det er som om, der er nogle kontrakter, eller et eller andet i United, der gør, at de skal spille vis antal kampe. For det er umuligt, Rashford, han starter næste kamp, for eksempel. Han bliver ved med at starte. Jeg forstår det ikke. Umuligt. Der må være et eller andet i kontrakt, der siger, jeg skal minimum have 25 kampe på en sæson. Eller et eller andet. Fordi det kan simpelthen ikke passe. Også bare deres nye signing af Venstrebank. Hvad fanden hedder Malasia? Ja. Han kom ind i pausen. Ja. Men Luke Shaw skal ikke spille mere. Nu kommer han heller ikke til at spille, men det tror jeg heller ikke. Nu er han i gang, Malasia. For han skulle vist også være rigtig god. Ja, jeg synes, at vi sådan lovende tegner, men sådan, der var noget nyt. Og det er det, United har brugt. Der var noget frisk. Ja, præcis. Et frisk pus. Altså, det er som om resten, de ligner sådan, åh, vi skal til at spille. Ja. Altså, for helvede. Det er, men det er nemlig også derfor, jeg mener faktisk til et lidt pidspunkt, at jeg har spillet under United-fans. Det er overhovedet ikke. Ej, det er Arsenal, som var nedrykstruet sidste år, og jeg ved ikke hvad, suck my fucking ass. Jamen alligevel, det er sjovt at grine af United, hvis de er ambitiøse, og så fucker op. Problemet er, det er jo sjovt at grine af det hold, der er så shit, at, altså, det er jo bare tragisk. Nej, det er også derfor, vi bare går det igennem sådan her, men jeg vil bare sige sådan, jeg kommer aldrig til at have under dem, fordi jeg ved, når de først går lidt godt for dem, så ved jeg, hvor klamme de selv er. Sådan er alle klubber jo. Ja, det ved jeg godt, men det er også derfor, jeg har ikke rigtig under nogen. Ja. Fordi sidste år var Arsenal jo også nedrykstruet, og jeg ved ikke hvad, bla bla bla. Det er United også. De har haft det værre. De har gjort det værre. Jeg tweetede faktisk om det, fordi jeg var lidt tvivl. Men jeg var sådan, man skal også huske på, at Arsenal mødte jo trods alt hvad. City ude, Chelsea hjemme til at starte med. Ja. Altså det har været Brighton hjemme og Brentford ude, med al respekt. Det er det. De mødte også Brentford ude. Ja, selvfølgelig som en af dem. Men ud af tre første kampe, så at have City ude og Chelsea hjemme. Nu har de jo så også en til Liverpool. Her. Ja, Liverpool. Er det Anfield? Ja. Åh, hell no. Ja. Jamen altså, fucking hell, man. Hvad skal de gøre? Det kan ende en grim finale. Ja, nå, men altså ærligt, hvad skal det gøre?